Du, I må ikke slå ham ned endnu. Han er i medical custody. Nej, Gandalf, den Echo skal holde jeg tilbage, tager ham hvis. med, dreng. Gandalf, hold ved den Echo. Det er Gandalf, det der. Jo, det er. Nej. Gandalf, hold ved den Echo. Det er Gandalf. Det er ikke Gandalf, det er kommunen selv. Ja, jeg overtager en dreng. Gandalf, hold ved den. Du følger lige med mig her. Hallo, du. Er det dig, der har? Hold ved den Echo der. Ja, du følger med mig. Hvorfor den vej? Fordi det er Lars sagt til dig, så det skal du. Hvorfor skal jeg det? Jeg har Lars har sagt til dig. Du har kigget til mig. Så tager vi lige om. Åh, lad nu være med at tude over det, seriøst. Dreng, bare giv den tilbage. Jeg er ikke gang. Jamen, jeg er ikke gang. Lad være med at tude over det så meget, seriøst. Ja, vi skal lige have 10.000 tilbage, fordi det har vi nemlig betalt. Hvorfor skal han have den? Det har vi. Ja, så skal jeg klokken. Hvor er klokken henne? Og to år. Og den anden, hvad kender der? Hvad mere? Jeg ved om, hvad Nej, mere? det har jeg fik kun lidt af... Hvorfor skal han have den? Jeg fik kun lidt af Gandalf. Der er ikke sat med saltet, mand. Kræftet med så saltet. Lad lige være med at tage min bil. Lad lige være. Jamen, lad lige være. Lad lige være. Ja. Det er det. Ej, jeg orker slet ikke at være inde til min væske. Nej, men det er Wow, dreng, følg jeg skal være inde til min væske. Men er der ikke andre, der gider til samme tog, jeg gider? Jeg vil ikke tage samme her aldrig. Tusind tak for hjælpen, Jannik. Og nu har der smidt Jannik, gå op i support. Det lille tudebarn, der var krav. Nej, det har du ikke. Nej, kan du være på flere timer? Lad være, please, lad være. Hvad laver John? Vi røver ham ekstremt. Okay, sværger du? Du sagde, du sværede. Hvad fuck laver I? Hvorfor skal jeg det? Hallo, tog vi ikke til sidst sammen? Ja, skal jeg tage ham op, så lige sætte ham ind? Nej, jeg skal lige fikse det der med, du ved godt, hvad jeg skal fikse med. Jeg skal lige ind og gøre det nu så. Hvad laver I? Vi smider ham bare lige ind. Vi smider ham bare lige ind på PD, og så går vi smider. Skal jeg ikke bare lige tage ham med derind? Jeg skal nok. Tre, der fandt ham, så. Ja, Hvor vil du mig lige til slag? Da-da. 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 Ej, hvem er det, der er sur herover? Jeg kan smage salten. Ja, der er slik ind. Okay, skal vi køre? er det fordi, det er nej? Hallo, Tobias. Palle. Hop ind. Palle. Palle Pullepak. Må jeg hoppe med her? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er Pelles ven. Jeg ved ikke, hvad Palle laver. Palle. Jeg ved det heller ikke længere. Ja, bare giv mig en masse slik. Hallo, jeg går med. Jeg kommer med, du. Okay. Der er gratis slik i bilen. Er det børn? Kun der han separeret for mange gange i dag. Det er helt vildt. Nej, han har der fint. Er du syg? Jeg tror, om du er syg, eller noget. Nej, ikke dig. Det er ikke dig igen. Det skal det være. Nej. Au, for helvede. Kør. Jeg har masser. You can. Hvor er vi på vej hen? Det ved jeg ikke. Vi kan bare finde en eller anden, vi kan køre. Jeg overvejer at køre run nemlig.
der er bare sagt. Nej, det ved jeg ikke rigtig om jeg orker. Jeg vil gerne røve en, tænker jeg lidt. Ja, jeg er mega magtet. What the fuck? Ej, shit! Jeg vil have desingrammet ham, men det gik jeg godt. Frederik. Fiddlestick, Frederik. Ja, der er disconnected. Wow. Jeg håber han hopper ind som... John disconnected. Du gør mig så liderlig. Det er også huske den sang. Oh my god. Alle hører den sang. Hvad? Alle hører den sang. De hører enten den, eller så hører de Stain My I Don't Wanna Live Forever. Det står sådan de to, så det hører det nu. Jeg har en god sang, hvis I vil høre den. Ja, kom, ear rip. Så det er jeg regner med. Ja, ja. Ej, du skal... Det var mine. Væk nu. Kør væk. For satan, det var tæt på. Undskyld, Frederik. Frederik er her ikke. Palle. Og det er Palle Pakke. Det er Palle til tjeneste. Undskyld, drengmand. Hallo, så lige, jeg ramte sådan den pole, da jeg kørte lige ind under. Mine, han er en dreng. Palle til det døde. Jeg gjorde sgu ikke, jeg kørte ikke den der vej. Det var ham der i den der. Det var ham der i den grønne der. Kør. Ham med Evo. Ja. For du gør mig så liderlig. Skal vi bare røve en masse mennesker? Kom med røven, der er med Jeg synes, vi skal lave terror eller sådan noget. Det Kan vi ikke? Der er ikke noget politi på. ingenting. Nej. Og hvad sker der? Fuck dig. Okay, hvad ligger heller køre lige til spawn? Min bror han er i spawn. Din bror? Min brother. Hvem er din brother? Hallo. Malte Andersen. Vi skal ikke plads, så skal vi have en ny bil. Nå, der har vi. Vi har Jo, plads. har vi. Hvad det hedder, dude? Mhm. Er det ikke Frederik, der kører der? Ej, sorry. Det er Frederik. Frederik han er herovre, tror jeg. Frederik han kommer nok lige om lidt. Jamen han er inde i Tarston. Jamen han kommer Nej, nok. det er han ikke engang. Nå, han kommer nok lige om lidt. Nej, det er han ikke. Han er gået helt ud. Hva? Han sidder oppe i lobby. Kom nu. Han er kørt over hen. Nej, han er in-game. Han er inde i Arma. Han er inde i Arma. Nej, han er ej. Jo, han spiller bare. Han er bare igen på serveren. Nej, men følg over hen. Dude, har du gunlight? Jeg har Rebel. Jamen, har du gunlight? Nej, jeg har minus 4.000 i rap. Ja, okay, det er, jeg har min Hvor skal han være hen, siger du? Normalt. Plus. Hallo, hallo, Chris? Der er noget i bygningen, eller hvad? Nej. Nå, okay. Fuck min mor. Okay. Du må ikke køre. Nej. Er det ikke lidt svært at køre med den der elgemasse? Er det, du har min æske, jo, den skal jeg have. Kom ind. Nej, det kan vi ikke. Han stum. Han snakker ikke. Ja, åbenbart. Lad lægge lige min æske ind i bilen, Malle. Vi kan ikke høre ham. Det er det værste ved det. Og nu bliver Malle, stum. læg min æske ind i bilen. Og nu kommer... Ej, nu kørte de her ham dernede. Er du okay? Nej, det er Andreas Karp. Skal vi... Okay. Frederik kommer også nu. Døde han? Han døde. Så liderlig. Døde du? Okay. Døde du? Hallo? Nej, han er bare ikke død. Jo, han døde. Jeg må stille dem ind til siden. Kom. Han døde. Nej, fuck det. Nej, Hvad fanden er det for noget? Kører I rundt af VDM'er? Frederik han er her jo. Frederik er her. Hop ind. Lagt dem der, eller... jeg har ikke engang... binde dem. 3. Vi kører uden der, Palle. Lige meget. Det er bare Andreas for helvede. Kør efter den der kører ham ned. Han er en faggot. Kør efter de der to. Nej, hvis Frederik han er in-game. Ja, lad os gå over og hente ham. For at du gør mig. Mm. Ej, Goddag. hej så. Hvad hedder I? John. Det behøver du sgu ikke. Hallo, det er mig på bank, det er Frederik bror. Jeg valgte mig. Hov! Ja, vi ses i support.